Her ser vi en række beregninger, vi har lavet ud fra en investering af et nyt produktionsudstyr. Og her ser vi investeringssummen, altså de har brugt 5 millioner kroner på at få det her produkt. Og så har vi en skrapværdi hernede på 800.000, og det er altså det, de sælger produktionsudstyret for til sidst efter de 8 år. Og her ser man så udkastet af det. Og her har vi så nettobetalingerne. Det er altså det, de kommer til at tjene ved at de producerer nogle varer, som de så sælger videre, og det vil så sige 1,875 millioner, hvis man kan sige det på den måde. Og de kommer så i alt til at tjene 15 millioner på det. Med investeringssummen på 5 millioner, så kommer de til at tjene 10 millioner og 800.000. Og det fortæller så, hvad det er, de kommer cirka nogenlunde til at tjene igennem forløbet. Og så er der diskonteringsfaktoren, og det er kalkulationsrenten. Og den kalkulationsrenten, det er renten, som den her virksomhed den mindst kræver, at den investerede kapital den bliver forrentet med. Og det vil sige, at de kræver, at det mindst bliver forrentet efter første år med 0,8 og 0,7, så man kan se hele vejen ned. Og så i nutidsværdien. Nutidsværdien, det er den værdi, som indbetalingerne de har på det her investeringstidspunkt. For eksempel år 1, hvor du kan se, der står 1,575 mil, og år 2, hvor du kan se 1,324. Yes, og så når man tilbage diskonterer til indbetalingen ved rentesatsen. Det er det tal, der kommer. Ja. Kapitalværdien, det viser den indtjening, som investeringen giver i nutidsværdien, ud over den årlige kalkulationsrente. Og sammenhængen med resultatet af kapitalværdien, det er, at hvis den er positiv, så giver investeringen et afkast, der er større end kalkulationsrenten, og dermed er den altså lønsom. Hvis den er negativ, så vil det sige, at investeringen giver et afkast, som er mindre end kalkulationsrenten, og dermed er den altså ikke lønsom. Og hvis den er lig 0, altså investeringen, så er afkastet, kapitalværdien er 0, så vil det sige, at den svarer til kalkulationsrenten, så den er sådan lige midt imellem, så ikke helt lønsom, men heller ikke negativ.